kører vi alt, for du skal vide, at vi har brede gange og masser af plads. Derfor har vi indført drive-in shopping i Lidl. Husk det nu. I Lidl har vi brede gange og masser af plads. I denne uge fejrer vi også fødselsdag, så du kan få rigtig meget dejlig Heinz ketchup til næsten ingen penge. Lidl, det betaler sig.